I øvelsen her skal vi lave box jumps. Her skal vi bruge en kasse. Du kan også bruge en bænk, eller hvad du ellers lige kan finde. Her laver vi 10 gentagelser. Vi hopper op på kassen med samlet ben, og når du er i toppen, så låser du ud med hoften. Er det lidt for hårdt at hoppe op på kassen, så kan du vælge at lave step-ups.